Opgave 1A. Der har vi taget vores informationer fra vores opgavebeskrivelse, og så har vi plottet det ind i et koordinatsystem. Og hen ad x-aksen, der har vi årstal, og op ad y-aksen har vi millioner passagerer. Vi bruger ligningen L parentes T er lig med A gange T plus B til at beskrive forskriftene for den fundne model. T beskriver årene efter det første givet år, det er T. Og ved at sætte det ind i ligningen, kan man finde en funktion af det. L parentes T forklarer, at der er en funktion, hvor man bruger T. Derfor vil jeg sige, at L parentes X af passagererne giver både modellen og ligningen givet en forklaring på sammenhængen mellem de to. Vi har vores rette linje her i vores koordinatsystem, og ligningen for den er forklaret lige herovre. Og det er y er lig med 618.000x minus 1e plus 9. Og det kan skrives som 10 opløftet i 9. Og så har vi r i anden, det er lig med 0,988. Forklarer L parentes T er lig med A gange T plus B. Vi skal så forklare, hvad de forskellige ting betyder i den. Og L parentes T står for passagererne. Parentes T står for årene efter det givne år. A står for hældningen i den lineære funktion, eller den cirka hældning i den lineære funktion. Og B står for skæringspunktet for y-aksen og x-aksen er lig med 0. Altså det første år 0. Så, bang. Vores ligning fra før, den bruger vi til vores koordinatsystem, hvor vi får vores funktion. Og i det koordinatsystem, der kan vi aflæse, at der i 2009 var minus 9.983.210 passagerer. Så vores beregnede tal, det var det her. Så det bliver 9.983.210. Og det faktiske tal, det er 12.200.000. Så der er en kæmpe fejlberegning på vores side. Og det skulle tydeligvis ikke have givet det. Men vi brugte vores ligning, som vi havde fra koordinatsystemet, som var 618.000x minus 10 opløftet i 9. Eller 1e plus 0,9. Men når man skal skrive det ind i Maple, så skal man bruge 10 opløftet 9 i stedet for. Så der har været fejlberegning her. Og det her er de faktiske tal, så lad os bare sige, at det her det var vores svar. I opgave C skal man bestemme betingelsesarealet. I dette tilfælde har jeg så valgt at inddele arealet i 5 små trekanter, som man efterfølgende kan udregne arealet af. Så der tager jeg afstandsformen for at vide længderne af dem, men da jeg ikke kender højderne, så bruger jeg en formel, hvor jeg udregner S, hvilket er en sidelængde, og bruger en anden formel til at udregne selve arealet af trekanten ved brug af S. Og til sidst, når man har gjort det med alle de 5 trekanter, kan man bare lægge dem sammen for at få betingelsesareal. I opgave D blev med bedt om at lave en ændring af gangen inden i selve butikken. Der var 2 krav, og det skulle være mellem 20 og 30%, så jeg har valgt 25, og så var det, at gangen bare skulle være foran indgangen. Så jeg tog arealet, som vi fandt på den tidligere opgave, og dividerede med 100 gange 25 for at finde det areal, jeg skal bruge til gangen. Og efterfølgende kunne jeg bare tage en bredde, som jeg ønskede af gangen, som skulle være under 23, fordi det er den maks længde til væggen. Og så finde længden på gangen. Så egentlig har jeg bare lavet det rektangle, fordi jeg er ikke designer, jeg skulle bare lave den her opgave. Opgave 3, den handler om flyvning. Og i opgaven der får vi først at vide, at luftmodstanden og fremdriften vil hænge sammen på et flyets rute, og tyngdekraften og opdriften vil hænge sammen, eller vil fungere sammen. Så det vil sige, at vi får 2 fart. Fart 1 er 725, og fart 2 er 350. Opgave A beder os så om at finde flyets hastighed som stedvektor i et koordinatsystem. Og det vi gør, det er simpelt at gå ind og slå vektor ind, og så slå 725 ind på 350, og så vil vi få et koordinatsystem, der nogenlunde ser sådan her ud, hvor vektorens fart vil se her. I opgave 2 der får jeg at vide, at jeg skal finde farten her og retningsvinklen her. For at finde farten her, som også er den ubekendte side
i trekanten, så bruger jeg formlen her, som hedder a2 plus b2 er lige med c2. Mit a, det er givet 725, så kommer det til at stå 725 i anden. Mit b er givet 350, så kommer det til at stå 350 i anden. Og så får jeg svaret i anden 648.125. For at få det i almindelige tal, så skal jeg finde kvadratroden af den, som giver 805,0621 og så videre. Tallene, de er gemt, men der er mange tal, så jeg nævner ikke dem alle her. Godt så. Nu ved jeg, at farten her, den er 805,0621 og bare derudad. Så skal jeg finde vinklen her. Og da jeg nu ved, hvad alle tre sider er, så kan jeg finde vinklen der. Der bruger jeg cosinus-relationen til A, som hedder b2 plus c2 minus a2 divideret med 2 gange b gange c. Når jeg putter min tal ind, så kommer den til at hedde 725 i anden, som er med b, 805,0621 i anden, minus 350 i anden. Divideret med 2 gange 725 gange mit tal heroppe fra, 805,0621 og bare derudad. Det giver et svar på 25,7 grader. Jeg ved, at jeg kan bruge den her formel, men da vi regner med vektor, har jeg valgt også at bruge en anden formel for at dobbelttjekke. Og den betyder bare, at er der nogen ændring, når den går en ud af på selve linjen, der er 0 ændring, det vil sige, at den kommer til at hedde 725 gange 1, hvilket var 725, plus 350 gange 0, hvilket er 0. Så den kommer til at hedde 725 her, og divideret med 805,0621 derudad. Det giver samme svar som 25,7 grader. Så i opgave C, der får jeg at vide, at der er kommet vindmodstand i luften. Vindmodstanden den ligger på vektor U, som hedder minus 50 over 10. Når jeg sætter det ind i mit koordinatsystem, så kan man se her, at vindmodstanden vil gøre, at flyet det vil have lidt mere, skulle flyve lidt mere opad, og farten vil ikke være den samme. Det giver god mening. Så derfor, for at finde den nye herover, der har jeg valgt at sige minus 50 over 10 plus 725 over 350, som giver den nye fart 675 over 360. Jeg ved ikke, hvad den her fart er nu, så derfor så gør jeg ligesom en tidligere opgave og bruger den her formel. Den hedder a2 plus b2, som er c2, og mit a2 plus b2, det er 675 i anden, plus 360 i anden, som giver svaret i anden herover 585.225. Det putter jeg i kvadratroden og får svaret 665 km i timen. Opgave D, den lyder selvfølgelig. Jeg har fundet de to nye farter, og jeg skal finde vinklen imellem farten. For at gøre det, så som jeg gjorde i opgave 1, så brugte jeg den her formel, som kun kan bruges til vektorer. Og jeg ved, fordi jeg eftertjekker den første, at formlen den passer. Så jeg gør det samme her, som giver mig, da der ikke er nogen ændring på den her linje heller, svaret 675 divideret med 765. Det giver vinklen 28,072 grader. Her har vi vores utrolig flotte koordinatsystem. Og vores første funktion, den har vi her tegnet ind, og vores anden funktion, den har vi her tegnet ind. I B-graden, der skal vi bestemme højden for bygningen, og ved måden at regne det ud på, det er, at vi tager fx, den er linje, og gx, og så sætter vi dem lige med hinanden. Og det giver så tre tal, når man putter det i midten. 12,53 minus 7,47 og minus 46,87. Og vi kan så dermed konkludere, at 12,53 må være højden på bygningen, da bygningen ikke kan være
minus. Der skal vi finde den største bredde af bygningen, og det fandt vi her. Og det fandt vi ved at lave en ny ligning, som hedder h parentes x, som er fx og gx minus med hinanden. Vi tager så derefter og lægger det sammen med 3,51, som vi har fundet ud af, at hx er. Og når vi lægger fx sammen, så bliver det 3,27. Når vi lægger gx sammen, så bliver det 3,07. Og når vi lægger h sammen med 3,61, så får vi 6,34. Og det er så ud, at 6,34 det er rigtigt. Det er så opgave 4D. Der skal vi bestemme arealen af vores tværsnit. Så tager vi så det bestemte integrale fra 0 til vores højde, 12,54. Og så integrerer vi vores to funktioner, og så får vi